Og så kan vi ellers byde velkommen her til Multikultursalen i Sønderborg, hvor vi i dag har besøg af Gislev Rejser, som i samarbejde med Sønderborg Lufthavn og Alti Express i dag holder foredrag omkring Italien. Men det er jo faktisk ikke kun i dag, det gjorde vi faktisk også i går, og man kan vel faktisk sige, at der har været en helt fantastisk interesse for i det hele taget det at flyve fra Sønderborg og sydpå. Det må man sige, det startede vi med sidste år. Og med den efterspørgsel, der har været sidste år, den var således, at vi skulle udvide realiseringen sidste år. Og derfor har vi så valgt i år faktisk at fordoble oplægget med vores afgang fra Sønderborg af. Hvor vi så ikke kun flyver til Pisa, men også til Napoli og så til Sardinien. Så det er jo helt fantastisk, den opbakning, vi har fået her fra lokalbefolkningen. Det må man sige. Og hvorfor er det lige præcis, I har valgt Sønderborg som afrejsedestination? Jamen det er jo delvis, fordi vi jo har gode erfaringer med fra Odense Lufthavn, hvor vi har det lille lokale lufthavn, hvor det er kort til lufthavn. Det er god betjening, gratis parkering, nemt til lufthavn, korte ventetider osv. Det kan gæsterne godt lide, at det er nemt og bekvemt for dem at rejse, når de tager afsted. Og hvad er det for nogle foredrag, at vi skal høre her de næste halvanden times tid? Jamen det næste halvanden times tid, det er Toscana og det er Sorrento. Hvor vi sådan overordnet går ind på områderne med vores rejseleder, hvor de fortæller lidt om, hvad de kan se, og hvilken hoteller de bor på osv. Så uden at gå helt specifikt ind i de 10 rejsemål, vi har herfra i år, så det har vi jo ikke tid til, så derfor fokuserer vi lidt på selve områderne. Tak fordi, at Sønderborg Lyt må få lov til at være med her. Det er jo et fuldstændig udsolgt arrangement, og vi glæder os rigtig meget også til at høre omkring Italien. Og til læserne på Sønderborg Lyt, og selvfølgelig også seerne, jamen så går foredraget i gang lige her om lidt. Ja, rigtig hjertelig velkommen til alle sammen, og hvor er det dejligt at se så mange rejseglade sønderjyder her. Vi har glædet os til at præsentere jer for en masse rejsedestinationer til Italien. Vi starter med Toscana, som vores rejseleder Karen Bøjsen, hun vil fortælle lidt om. Så bevæger vi os ned til Syditalien, hvor Lone, hun vil fortælle lidt om vores rejser dernede til. Så holder vi en lille pause, hvor I får en lille forfriskning, og hvor I lige får mulighed for at strække benene. Og så slutter vi af med Sardinien. Og efter Sardinien, der har I så mulighed for også at komme ud og stille os nogle spørgsmål, hvis I har nogle spørgsmål til en konkret rejse, eller hvis I ønsker at tale med en af vores rejseledere. Så rigtig hjertelig velkommen, og rigtig god fornøjelse. Ja. Ja, men jeg vil i hvert fald gerne også på Gislevs Rejsers vegne byde jer hjertelig velkommen til denne her introduktion til Toscana. Og jeg vil invitere jer med til Toscana, både med billeder og med info. Jeg har været i Toscana mange, mange gange. Langt over 100 gange, tror jeg. Men det er et af de aller, aller bedste steder, synes jeg, når vi skal besøge Italien. Så vi vil begynde lige så stille med vores billedinformation, fordi det her med, hvorfor skal vi da rejse til Italien? Og der er mange grunde til, hvorfor vi skal rejse til Italien. For det første, så vil vi jo gerne ned til solen og det milde klima. Vi har så dårligt vejr herhjemme sidste sommer, jamen det var jo ikke særlig godt. Men når vi kommer til Italien, så er det jo klimaet, den blå himmel og solen, som vi for det meste kommer til at komme ned til. Så har vi også den italienske mad. Den sætter vi jo også stor pris på, vi nordboere. Det italienske køkken, jamen, det er meget enkelt. I forhold til det franske køkken, som er meget mere sofistikeret. Det her køkken, som vi har i Italien, det er meget mere enkelt forstået på den måde, at vi kan smage de enkelte ingredienser. Så det er også noget, der hører rejsen til. Udover den gode mad, jamen så har vi jo også den store romerske historie, som vi også selvfølgelig vil komme ind på, når vi er på rejse. Så har vi den gode vin. Det hører også med til en dejlig rejse. Og i Toscana, der har vi jo Chianti. Vinen, det er den, der er så populær. Brunelloen er også dernede, men det er især Chianti-vinen,
som er afholdt. Og nede i det venstre hjørne, jamen der ser vi jo så de fine strande, og der er det rig mulighed, også hvis I vælger en rejse, hvor vi er ude ved kysten, at I kan komme til at bade direkte ude i havet. Så har vi også de store attraktioner. Her kan I se, der har vi et billede af det skæve tårn i Pisa. Og nede i det højre hjørne, jamen der har vi nogle unge mennesker, som arbejder på et af de her hoteller, som vi besøger. Og for det meste, ja, der bliver vi mødt med smil, de er venlige og de er charmerende. Det er grunden til, at vi skal rejse til Italien i første omgang. Så fortsætter vi. Jeg vil ikke tale så meget om det her billede, men det er også for at give jer et indtryk af, hvordan det romerske herredømme så ud, da det var på det højeste. Prøv en gang at se, hvor langt romerne har været rundt i hele det her område. Utroligt, utroligt. Men det vil vi ikke snakke om nu, fordi så kan vi godt bruge det meste af eftermiddagen og aftenen. Det vil vi ikke. Det, vi fortsætter. Vi fortsætter. Og fra Gislevs rejses side, jamen der er det således, at vi både kan komme til Toscana med bus og med fly. Og det er jo lidt efter, hvad for temperament vi nu har. Hvis I har lyst til at komme med bussen, jamen så har vi jo gode forhold. Altså vores busser, de er meget komfortable. I kan se på venstre billede, jamen det er en af vores rejseledere. Der bliver det serveret frokost undervejs, pølser og brød. Men service ombord i de her busser, jamen vi vil så gerne, I har det så godt som overhovedet muligt, når vi nu kører enten sydpå eller nordpå. Vi har altid Dr. Nielsen med. Måske, jeg tror nogle af jer har stiftet bekendtskab med ham. Og ligesådan sygeplejersken frøken Ferner Branca, hun er selvfølgelig også med. Ja, men altså, det er jo en, jeg tænker ofte, når jeg ser på billederne med bussen, jamen også uanset, vi kan også godt slå en lille sløjfe til flyene, når vi skruer tiden tilbage til midten af 1800-tallet, og H.C. Andersen, han skulle på rejse, og han tog afsted med Venturinen, jamen det gik jo flere uger, inden han kom til Toscana. Han kom derned 8 gange i hans levetid, og det er jo fantastisk, når vi tænker på tiden, vi tager den i betragtning. Og i dag, jamen på et par dage, jamen så er vi jo dernede med bus, og hvis vi vælger fly, jamen så er det blot et par timer, så er vi kommet til Italien. Ja. Og hvilke rejser har vi så? Busrejser har vi til Toscana. Og som I kan se, så har vi en rejse, det hedder Forårsfristelse i Italien, Italiens grønne hjerte, den toskanske kyst, vin, wellness og trøfler. Og så har vi et specielt tilbud med afrejse den 28. april med bus, og så kan vi komme hjem med fly til Danmark igen. Men der vil der komme en nyhedsmail om det sidste forslag. Men når I kigger på billederne allerede her og nu, i det venstre hjørne, der har vi valgt et billede nede fra Cinque Terre, og prøv at se, hvor fint husene ligger der på klippen. Med de her farver, ja, man skulle næsten tro, at det var os fra Gislev, der har lavet lidt, malet dem lidt, men sådan er det altså ikke. Sådan ser de ud i virkeligheden. Malerisk, malerisk. Og så har vi to andre øjebliksbilleder, hvor I kan se ud over naturen på det øverste, og lige sådan nede i det højre hjørne, jamen der har vi så et billede af en typisk italiensk gård. Nej, det var uha, det var da en, jeg kendte. Nå, og vi kan jo komme med fly fra Sønderborg, fra Odense, fra Aalborg og fra København. Og vi er meget, meget glade for, at vi kan tilbyde vores gæster billetter
ud fra Sønderborg. Og når vi rejser med Alsie Express, det er fantastisk. Vi har flere gæster, som jeg har mødt sidenhen, og som har været med Alsie Express. Og vi får mange roser, og en af grundene, det er også, at når I kommer kørende til lufthavnen, ja, så parkerer I gratis. I kommer ind, der er ingen stress. Så kommer I af med jeres kufferter, og med det samme, så får I kaffe og rundstykker. Det er ikke alle steder, man får det sådan lige med det samme, når man kommer til en lufthavn. Og når vi er i den her afgangshal, så er det næsten, inden vi overhovedet er kommet op i flyveren, så er vi blevet en stor familie, fordi vi skal alle det samme sted hen. Der er ingen, der skal til Paris, der er ingen, der skal til Vietnam eller New York. Vi skal alle det samme sted hen. Og når vi så kommer ombord på flyet, jamen så har vi catering, dejlig catering ombord, som vi kan glæde os med, når vi flyver sydpå. Ja. Og nu står det jo også, at vi har afgange fra Odense, Aalborg og København. Og Odense og Aalborg, det er jo også lufthavne, som ikke er så store. Og der har I også fri parkering. Men uanset hvilket luftfartsselskab vi har valgt, så er det anerkendte luftfartsselskaber. Så I kan være trygge med at rejse afsted. Ja. Ja, så har vi et billede her over Toscana og Toscanas kyst. I kan se, det er en cirkel omkring Toscani ud mod vest Toscani, og lidt nord for Toscana, der har vi Ligurien. Italien, det er jo et stort, stort land at komme ned til. I hele Italien er der over 60 millioner indbyggere, men i Toscana, der bor der cirka 3,5 millioner indbyggere. Og landet er opdelt i regioner. Der er 20 regioner, og det er også ligesom det, I kan se afbilledet på kortet her. Den ene region efter den anden. Ja, lad os se. Ja. Her står det så Toscanas tre årstider. Og vi har jo mange forskellige rejser til Toscana. Men noget af det, det er det allervigtigste, når jeg nu her i eftermiddag skal fortælle om Toscana. Vi har de klassiske kulturelle byer, som I vil komme til at besøge, uanset hvilken rejse I vælger. Om det er ude ved kysten, eller om I er inde i Midtlandet, jamen der har vi vores klassiske byer, og dem vil jeg jo selvfølgelig fortælle jer lidt om. Toscana er jo kendt over hele verden for sine meget smukke landskaber. Toscana er også kendt for sin kunst, sin historie, smukke seværdigheder, vinen, ja, alt går op i en højere enhed. Og så skal vi jo også huske, når vi er på rejse, at vi skal bruge vores sanser. Vi skal lytte, vi skal se, vi skal smage, vi skal nyde, og så skal vi have det rart med hinanden, og vi skal glæde os med hinanden. Det er det, det hører med til en rigtig, rigtig dejlig ferie. Og i midten der, jamen der har vi så et billede af det skæve tårn i Pisa. Og Pisa er jo en af de allerkendteste byer i Italien, og det er jo på grund af det skæve tårn. Og jeg har sådan en lille sjov historie, synes jeg selv. Jeg har været rejseleder i 12 år, men på min allerførste rejse, der havde jeg en gæst. Og det er jo altid spændende i starten. Kan man nu lige svare på, hvad gæsterne vil spørge om? Men der fik jeg så det spørgsmål. Karen, hvorfor hedder det Miraklernes Plads? Og det var let. For ved I hvad? For pisanerne er det et mirakel, at det skæve tårn ikke er væltet. Så det er nemt at huske. Det er nemt at huske. Men i Pisa, der på pladsen, Miraklernes Plads for pisanerne, det er det smukkeste torv i Italien.
På selve pladsen, der har vi domkirken, og vi har begravelseskomplekset, men så er der også et dåbskapel. Og det nævner jeg lige, fordi mange steder i Italien, der er dåbskapellet bygget for sig selv. Og hvorfor er det så det? Det er fordi, at det var kun vi tilbage i 1100-tallet, det er fordi, det var kun de døbte børn, der måtte få adgang til kirken. Ja, men udover Pisa, så skal vi jo selvfølgelig også til Firenze. Og det er jo Toskanas hovedstad. Det er en by for dem, der elsker kunst, arkitektur og kultur. Alt går op i en større enhed. Og da, når vi kommer ind til Firenze, der kommer vi ind til en overdosis af kunst og kultur. Og et kulturcentrum, kan jeg vist godt tillade mig at sige, i verdensklasse. Og der er det jo så, vi stifter bekendtskab med Leonardo da Vinci, vi har Dante, vi har Michelangelo osv. Mange kendte. Og når vi er på vores udflugtssted ind til Firenze til at begynde med, jamen der har vi en lokal guide, der fører os rundt og viser os de vigtigste seværdigheder. Og bagefter så har I tid på egen hånd til at se en eller to af disse værdigheder, som har jeres største interesse. Og så er det jo selvfølgelig også tid til shopping og til frokost. Alt det, det hører med til sådan en udflugtsdag. Der bor ca. 500.000 indbyggere i Firenze. Ja. Udover at vi skal besøge Firenze, så skal vi jo selvfølgelig også besøge Siena. Og det er en meget smuk, gammel middelalderby. Her bor der ca. 60.000 indbyggere. Og der er det således, at når vi går rundt inde i Siena, så er det som om, at vi kommer på rejse tilbage til middelalderen. Vi skal jo selvfølgelig glemme alle de moderne ting. Den moderne påklædning, skiltene, bilerne, alt det, det hører vores tid til. Men med lidt god fantasi, så kan vi sagtens forestille os, hvordan det har været i middelalderen i Siena. Et af de steder, som jeg synes, jeg gerne vil, at mine gæster skal opleve, når vi kommer til Siena, det er selvfølgelig domkirken. Vi har pladsen Il Campo, der hvor det er hestevedløb. Men på rådhuset, der er det en bestemt sal, og der er det en kunstner, en friske kunstner, som hed Lorenzetti, der levede i 1300-tallet. Og han har lavet nogle fresker, som fortæller om billedligt, hvordan livet er inde i byen på den tid, og hvordan livet er ude på landet, og hvor vigtigt det er, at der er balance mellem by og land, for at et samfund kan have det bedst muligt. Og så tænker jeg, hvor er det klogt, for når vi siger, at når han allerede på det tidspunkt fortæller om balancen mellem by og land, hvis vi tænker også lidt politisk, men vi kan også tænke lidt personligt, at i vores eget private liv, når tingene er i balance, så går det godt. Men hvis det vipper alt for meget, så ved vi også alle sammen, at vi er nødt til at have balancen ind i vores liv igen. Men det er en sal der på rådhuset, som vi kan komme og besøge, når vi kommer til Siena. Udover Siena, så har vi en af de andre klassiske byer, som hører med, uanset hvilken rejse I vælger. Det er også til Lucca. Og det er en af de her gamle, smukke byer igen. Der bor ca. 90.000 indbyggere i Lucca. Men når vi kommer frem, så skal vi ind til den gamle bydel. Her bor der ca. 6.000 mennesker. Og der skal vi jo ind og se amfiteatrets plads. Vi skal se domkirken. Vi skal gå rundt i de her smukke stræder. Og på vej til Lucca, jamen der fortæller jeg også en hel del om Lucca by. Og så er det lidt morsomt, fordi når jeg så siger, det er 20 kirker inden for bymuren, så går det et pus ned gennem bussen, og så tænker jeg, ah, de siger nok til hinanden, skal vi ind og se alle dem? Men det kan jeg trøste jer med,
Det skal I ikke, det skal I ikke, men vi ser et par stykker af dem. Selve Lucca har været i flere århundreder, ja, der var de Europas silkeproducent nummer et. Og det er også en af de her byer, når pilgrimmene rejste mod syd til Rom, jamen så gjorde de ophold i Lucca, for her havde man de fineste herberger. I dag der er Lucca kendt for sin fine vin og også olivenproduktionen. Så det er en smuk by, en konservativ by, som er en af de helt særlige på denne her klassiske tur til Toscana. Vi bruger også kurbyen Montecatini Terme en hel del, når vi er på rejse. Denne her by, jamen det er en by, hvor der er masser af termaler, man kan få kurophold, der kommer mennesker fra forskellige steder i Europa, de kommer for at få plejet krop og sjæl. Det er også en by, når vi har været på udflugt, og når vi kommer tilbage til vores hotel, så siger gæsterne meget ofte, hvor er det dejligt her, er det stille og roligt, vi kan gå på café, vi kan gå på restaurant, vi kan få os en lille sprit, som hører Toscana til, en dejlig drink, den skal man helst ikke få smag på den allerførste dag, fordi den kan man godt blive lidt afhængig af. Men der er små, fine butikker, og selvfølgelig caféer og torve, hvor man kan sætte og nyde udendørslivet. Og det er jo noget af det, italienerne gør, og vi også gerne vil. Vi vil gerne nyde livet udenfor i fulde drag. I løbet af sommeren så er det også muligt at komme med til en operaaften, Montecatini Festival Opera, og der har vi operaaftener, hvor der bliver underholdt. Det er ikke fulde opera, der bliver underholdt med, men det er meget, meget dygtige kunstnere, som kommer og synger forskellige af forskellige komponister. Vi har selvfølgelig Puccini og Rossini og Verdi. Og Puccini, han er barnefødt i Lucca, så han er jo en af områdets største komponister. Og der er det, når vi har sådan en aften, og vi kan sidde udenfor, og der bliver sunget, og i pausen får vi lidt champagne, og det er lidt kager, så er det ligesom om, at vi er kommet til et land, hvor Italien synger for os. Jeg anbefaler det altid, for jeg synes, det er en dejlig, dejlig oplevelse. Og så skal vi også huske på, at Italien er jo operaens land, helt tilbage til 1500-tallet. Ja. Det var lidt om de her kulturelle byer, og der kommer flere rejser, som jeg vil fortælle jer om, men det vigtigste, det er sådan, at I ved, at uanset hvad for en rejse I vælger i Toscana, nogle af de her byer, som jeg har nævnt for jer, de vil indgå i det program, rejse, som I nu vælger. Udover alle de kulturelle, historiske seværdigheder, så må jeg jo heller ikke glemme vinen. Og det er jo Chianti-vinen, som er hovedvinen, når vi taler Toscana. Og når vi drikker vin, jamen, italienerne forbinder altid vinen med kærligheden. Og så forbinder de den med livsglæde, og selvfølgelig også med afslapning. Og det kan vi jo ikke sige nej til. Ja, det er ikke rigtigt. Når vi får et lille glas vin, så bliver det altid til noget helt særligt. Udover Chianti-vinen, så har vi jo også Brunello-vinen. Den er lidt mere anset. Og i selve området, Chianti-området, der er der omkring 7.000 vinbønder. Og det er mest rødvinen, som er gældende her. Selvfølgelig laver de også andre, hvidvin og rosé. Men det er mest rødvinen, som Toscana-området er kendt for. Ja. Ja, så har vi et kort over Ligurien og den italienske blomsterkyst. I kan se igen over til venstre, der har vi en cirkel omkring Ligurien, som ligger lidt nordvest for Toscana. Og
I det her område, der har vi fine byer, som vi også besøger. Vi har blandt andet Portofino. Det er en meget berømt by, og som ligger ved den italienske Riviera. Og det er også her, at jetsettet holder til. Der er flotte jagter, som ligger til kajs, og der er mange fine og dyre butikker i Portofino. Så har vi Genova, jamen det er Italiens største havneby. Den kommer vi også til at besøge, når vi er ude på vestkysten. Og Savona, jamen det er jo her, at Christoffer Columbus, det er her, han bliver født. Og vi har San Remo, som er en af de her kendte blomsterbyer. Nu kommer der lidt billeder fra den toskanske kyst. Og igen, jamen, når I vælger en rejse, hvor vi er ude ved kysten, jamen det er jo helt klart, jamen så er det mulighed for at komme til at bade i Middelhavet. I kan se derovre til venstre. Kulturen i midten, jamen der har vi så valgt et billede fra Firenze. Og helt over til venstre, eller højre, jamen, der har vi igen et billede fra Cinque Terre. Og vi har stadigvæk billeder, øjebliksbilleder fra Toscana og Cinque Terre. Ja. Og se de billeder til venstre. Jamen, det er jo caféer og restauranter, og det er jo noget af det, som hører med til en dejlig ferie, at vi kan sidde udenfor, få os en lille kop espresso eller et glas vin, få lidt dejlig pasta eller hvad de nu gerne vil servere for os. Det er noget af det, der hører med. Og så de her flotte, flotte landskaber, som vi vil komme til at køre igennem, når vi er på tur. Så har vi en nyhed, som vi kalder Toscanas perler. Og på denne rejse, jamen der flyver vi jo igen direkte til Pisa. Og de første dage på denne her rejse, der bor vi i det centrale Toscana. Og når vi så har været der og har set lidt af de her kulturbyer, så kører vi så mod syd. Og der har vi så en hyggelig badby, som vi vil besøge. Og der skal vi så være de næste 3 dage. Og der har vi så mulighed for at arrangere blandt andet en udflugt til Napoleons Elba. Og eventuelt, vi kan også tage ind til Siena og kigge lidt nærmere på denne her smukke middelalderby. Så har vi yderligere en nyhed. Og her I kan se, det er jo øjebliksbilleder, som fortæller om, hvordan sommeren er dernede. Og denne her nyhed, Toscana fly og hotel. Vi har så mange gæster, det har været med os til Toscana. Jeg har haft mange, det har været med mig et par gange, men stadigvæk, så synes de ikke, de har fået det hele at se. Og vi ved også, at der er en efterspørgsel, fordi vi bliver jo lidt mere rejsevant efterhånden, som tiden den går, at der er mennesker, der gerne blot vil købe flyrejsen og hotellet og med morgenmad. Og så kan de her gæster, der vælger det, så kan de, eller jer, hvem det nu er, jamen så kan I jo så lave jeres eget udflugtsprogram og gå på de forskellige opdagelser, som I nu synes, det kunne være interessant at se, når I er i Toscana. Og igen har vi et billede af et landskabsbillede med cypresserne, som har form som lys. Og over til højre, jamen der har vi så et billede fra et landsted, som vi besøger, hvor på en af rejserne, på flere rejserne, hvor vi bliver inviteret på italienske specialiteter og vin. Et dejligt sted, et dejligt sted. Så har vi en anden rejse, og det er til badebyen Diano Marina, og den rejse, den udgår fra Odense. Og det er jo så, igen, vi skal opdage Liguriens kyst. Vi skal have tid til at komme ned til stranden, hvor vi kan slappe af.
Og når vi er her, jamen så er vi jo også ved Piemonte og vinen, og det er jo det gastronomiske hjørne, hvor vi kan blive forkælet med udsøgt mad. På denne her rejse er det også spændende, charmerende byer, som vi gerne vil vise jer. Og denne her fantastiske kyststrækning, den skal vi jo heller ikke kæmpe af, at den er utrolig smuk, utrolig smuk. Men ellers er ferien bygget op på, at vi skal have de kulturelle oplevelser, samtidig med, at I også har tid til at slappe af og gå lidt på opdagelse på egen hånd. Og der har vi igen billeder fra badebyen Diano Marina. Prøv at se, hvor fint. Ja. Der er i hvert fald sol og sommer. Sol og sommer. Øjebliksbilleder. Så har vi også en rundrejse til Toscana, Rom og Sorrento. Sådan. Og der lander vi jo så i Pisa. Vi opholder os i Toscana i et par dage, og igen, vi kører rundt og nyder det her. Viser frem, hvad vi gerne vil vise, hvad det er vigtigt. Så fortsætter vi videre med bus til Rom, hvor vi skal se på mange historiske seværdigheder. Og videre igen til Sorrento. Det er jo så en form for pakke løsning, men hvor I får lidt af det hele at se og opleve. Toscana og Rom og Sorrento. Det er også en rigtig, rigtig dejlig tur. Det er en rundrejse, og når vi er færdige nede i Sorrento, jamen, så skal vi jo mod nord igen, og der skal vi blandt andet køre med et hurtigtog nordpå. Det går stærkt, og inden vi ser os om, jamen, så er vi jo i Pisa igen, og så flyver vi mod nord. Mod Danmark. Og så, hvorfor? Hvorfor skal vi flyve fra Sønderborg Lufthavn? Jeg har jo været lidt inde omkring det, men det er vigtigt for os sønderjyder. Jeg er jo selv sønderjyder, og jeg har været rigtig glad for, at nu kan bare køre til Sønderborg. Men det er en lufthavn, som er centralt beliggende for vores område hernede. Og vi har et godt udvalg af forskellige rejser. Det er nemt, og det er bekvemt, når vi kommer fra Sønderborg. Og så er det gratis parkering. Det kan vi jo også godt lide. Og udover det, så har vi god service i lufthavnen. Og bagagen, både når vi skal afsted og når vi kommer hjem, det går hurtigt. Det er i hvert fald ikke fyldt med stress. Det er meget, meget enkelt. Og når I kommer til lufthavnen, jamen I får jo rundstykker og kaffe med det samme, som jeg sagde. I bliver budt velkommen med det. Og så er det jo så forplejning ombord, når vi drager sydpå. Og så er det værd at bemærke, at fra Sønderborg til Italien, Toscanas perler, det er nyhed. Så har vi Toscanas tre årstider. Vi har Sardinien, Toscana, Cinque Terre, Toscana, Rom, Sorrento, Toscana, fly og hotel, det er nyhed. Og fra Odense til Italien, der har vi så den toskanske kyst, den toskanske, Toscanas hjerte, den toskanske kyst, sommersol ved Gardasøen og så badebyen Diana Marina. Så det er en fin vifte af destinationer, som vi kan tilbyde jer. Og det er jo rigtigt. At rejse, det er at leve. Så vi er ved at nå frem til afslutningen på det, jeg gerne vil fortælle jer i denne her lille, korte introduktion. Men det er vigtigt for mig også at citere, at de hoteller, vi bruger, det er gode hoteller, den mad, der bliver serveret, det er også dejlig italiensk mad. Og en anden lille ting, det er jo sådan, det er jo rejselederen, der taler, men det er vigtigt, når vi rejser ud og oplever verden, jamen når vi kommer hjem, så skulle det jo gerne være sådan, at vi er blevet beriget, at vi har fået en ny inspiration,
Men noget af det, jeg synes, som personligt er aller vigtigst, det er, at vi har glæden med. At når I pakker jeres kuffert, når I tager hjemmefra, at I pakker masser af glæde ned i kufferten, og at I har den med under hele rejsen. Og når vi så kommer hjem igen til Danmark, og I åbner kufferten, og I mærker efter, at glæden stadigvæk er. Og at når det bliver en regnværsdag, måske i oktober, november måned, jamen så I vil sige til hinanden, hvor havde vi en dejlig tur til Italien. Det er lidt vigtigt. Og Toscana, jamen som jeg nævnte, det er jo et område, som er kendt over hele verden for denne her specielle charme. Landskaberne, vinmarkerne, olivenlundene, cypresserne, pinjetræerne. Og der er kirker og smukke gamle gårde dernede, som vi skal se på. Kulturen og historien går op i en højere enhed. Og så er det jo glæden ved kunsten, som vi selvfølgelig skal opleve. Kærligheden til den gode vin og til maden, det hører jo også med. Og så udendørs livet med sol og sommer, det er også en fin ting, en vigtig ting, når vi nu bor heroppe i det kolde nord, at vi kommer ned til solen. Så det er skønhed, der venter os, når vi kommer ned til Toscana, ja, Italien i det hele taget, det vil jeg også gerne sige. Jeg nævnte lige kort Michelangelo og Leonardo da Vinci. Men Leonardo da Vinci, han har jo arbejdet meget. Han har lavet mange skitser til mange forskellige fremtidsorienterede projekter. Men blandt andet, og nu er vi jo tilbage i 1400-tallet, der lavede han skitser blandt andet omkring flyvemaskiner. Og det er jo utroligt, når vi tænker tiden tilbage. Og han skrev i sine erindringer, åh, bare jeg dog kunne få lov til at komme op og flyve. Bare jeg dog kunne få lov til at opleve det hele fra oven og kigge ned på landskaberne, som jeg holder så meget af. Og så skriver han videre i sine erindringer, og jeg ved, at når jeg kommer tilbage igen fra denne her flyvetur, og jeg går hernede på jorden, og jeg kigger op, så vil jeg længes efter at få lov til at komme på en flyvetur igen. Når jeg siger det, så er det også mange gange, når vi tager afsted med et fly, vi skal også nyde flyveturen. Den skal ikke bare overstås. Når vi flyver hen over Alperne, og vi kan kigge ned på de her fine hvide bjerge med sne, og når vi lægger an til landing i Italien, at vi kan se området fra oven. Og det samme, når vi nu kommer hjem igen til Danmark, når vi nu lægger an til landing herhjemme, ned på Alps her og i Sønderborg, jamen, så kan vi igen se markerne. Vi kan se sundet, vi kan se det hele fra oven. Og det er også en del af den rejse, når vi tager ud, at den hører også med i den pakke, når vi tager på ferie. Ja. Men det var det, jeg gerne ville fortælle jer om Toscana, og så kommer Lone. Du skal jo fortælle om det nede længere sydpå, og jeg kommer tilbage igen og vil gerne fortælle jer lidt om Sardinien. Så for mig lige nu vil jeg gerne sige mange tak, fordi I lyttede. Jeg hedder Lone Kokholm, jeg er rejseleder ved Gislev, og en af de steder, hvor jeg blandt andet tager hen, det er ned til Syditalien. Jeg er dernede en 10-12 gange om året, og når jeg tager dernede i maj igen, så er det gang nummer 70. Ja. Det er jo sådan, at Italien kan man altid komme tilbage til, og jeg er sikker på, at der er mange af jer, der har været i Toscana, som egentlig gerne ønsker at komme der igen. 2., 3., 4., 5. gang. Så kunne det jo godt ske, at man tænker, at vi elsker Italien. Men vi kunne også godt tænke os noget andet, og så er det så, at der er mulighed for at tage en tur ned til Syditalien. Og I kan se pilen, den peger ned på den delstat, som hedder Campania. Hovedstaden, det er Napoli.
Fra Napoli går der en halvø ud, der hedder den Sorrentiske Halvø, og det er derude, at vi har vores hoteller, Amalfi-kysten, Sorrento, Vico Equense, og det er det, jeg skal fortælle jer om. Vi har det hele dernede. Det nederste billede til venstre, det er om på Amalfi-kysten, det er Amalfi by. Og forestil jer lige, for 150 år siden, der var der ikke nogen vej derom. Der kunne man kun komme dertil med æselryg over bjergene, eller man kunne sejle derom. Se, der var rigtig mange købmænd i Amalfi, som sejlede til alle forskellige steder i verden, byttede sig til varer. På et tidspunkt så kunne de få guldmønter for deres varer om i Mellemøsten, og da de så kom tilbage til Amalfi, der ikke havde guldmønter, så kunne de bytte sig til endnu mere, end hvad de havde byttet sig for i Mellemøsten. Så de blev meget, meget, meget rige. Og det gjorde byen Pisa op for Toskana, de førte krig mod dem. De her rigeste, de her købmænd, de flygtede op i bjergene, anlagde en lille by, der hedder Ravello, den har I sikkert hørt om. Og den rigeste af ham her, han hedder Rufulus. Han byggede et hus, der har lige så mange dage, eller lige så mange rum, som året har dage. Og det er altså billeder op fra den bilfri by Ravello, som I kan se her til højre. Jeg vil gerne fortælle lidt om maden og kulturen. Jeg vil gerne fortælle lidt om, hvad udflugter I har mulighed for at få dernede. Og til sidst så vil jeg gerne nævne vores hoteller, for der er nemlig forskellige oplevelser med de hoteller. Kulturen. Jeg kan fortælle jer nede på den Sorrentiske Halvø, alt handler om citroner. Der er citronlunde over det hele. Og alt kan man få i citroner. I kan få pasta med citroner, bolsjer, is, kager, som I kan se nedenunder. Men det, der er aller bedst, det er at få lavet sig en citron-limoncello-likør. Hver eneste lille restaurant, eller bar, eller hotel, de laver deres egen likør. Og I ved godt, når man drikker noget appelsin- eller citronsaftevand, for eksempel, så smager det ikke ligesom en rigtig citron, den smager. Næh, dernede, der plukker de citronerne inden for 24 timer, skal de skrælles og lægges i alkohol. Fordi så får den en rigtig citronsmag. Så blander man nu sukkervand, blander det sammen, og så har man limoncello citronlikør. I vil komme til at smage mange forskellige dernede. Alle byder gratis citronlikør, og der er så mulighed for at smage det alle steder, hvor man kommer frem. Så citronerne, de er naturligvis også afbildet på keramikken, og der kommer en del keramik ned fra Amalfi-kysten, ned fra Vietra Sul Mare, og dernede fra er det dem, der laver alt det, vi kan købe i alle steder, alle byer og alle butikker nede i det område der. Så skal jeg nævne den søde lille mand, der sidder til venstre på billedet. Han er en skomager. I kender godt de der Jesus-sandaler, vi gik med engang. Nu hedder det Capri-sandaler. De er gjort lidt mere eksklusive. Og over på byen eller øen Capri, der kan man også få de her sandaler. Om det er i Sorrento eller på Capri, så sidder der en skomager ved hver lille skobutik og passer den eller designer den efter jeres fod. Det er en rigtig god oplevelse for damerne altså. Men en ting, vi også kan nævne nede for det her område, det er jo maden. Der findes 200 forskellige slags tomater i Italien. Den, der smager af mest, kommer dernede fra. Så hvis I vil det, så kan I få rigtig mange gode smagsoplevelser. Man siger jo, at det italienske køkken, det er jo enkelt, men super godt. Sådan en tomatret eller pasta med tomat, der ser ikke ud af noget, men jeg lover jer for, at den smager, så englene de synger. En anden ting, der er specielt med kulturen dernede, det er, at nede i Napoli-området, der er man mest italiensk i hele Italien. Hvis man sådan skal tage et ord, der skal beskrive alt dernede, så er det intensitet. Dernede, der elsker de hinanden. De hader hinanden, og de ungerne får nogen på kassen, og det er helt deromfra. Og de kører som bindegal ud og ind. Mellem bilerne er der plads, så er det ligesom i Danmark. Vi kører efter forholdene, så kører man indenom i stedet for. Og i det hele taget, så er man utrolig glad. Utrolig vred. Man elsker nogen, og lige efter, så kan de lige vende sig, hader de dem. Og hele det scenarie der, det vil I få med ned i Syditalien. Der er de lidt mere vilde og varme i blodet, end de er oppe i det nordlige Italien. Så det er lidt af forskellen. En anden forskel, det er også mændenes fløten dernede. Hvor lang tid siden er det ikke, at jeres mænd har fløtet med jer? Det er sådan en lille ekstra bonus, hvis I tager til Syditalien.
Og det stammer helt tilbage fra i 50'erne og 60'erne, hvor der var arbejdsløshed hernede. Mændene, de pakkede en papkasse med deres tøj, tog op til Norditalien for at arbejde på bilfabrikkerne. Så sendte de penge hjem til mamma. Og det var jo så hende, som sørgede for familien. Hun styrede det hele, økonomien, skolegang, huset og det hele. Og hun har holdt den magt der. Mamma er den, der forkæler sine drengebørn rigtig, rigtig meget. Hun stryger lille Luigi over håret, når han er 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 år gammel. For så lang tid bor han hjemme. Det er også hende, der stryger hans skjorter lige så lang tid. Det er hende, der giver ham den første cykel. Det er hende, der forærer ham den første scooter og bil. Og han skal ikke lave en dyt i husholdning. Det er pigerne. Så de der italienske mænd, de synes, de er Guds gave til kvinderne. Der er ikke nogen, der har lavet selvværd overhovedet. Så ligegyldigt, hvordan de ser ud, så flirter de med alt og alle. Og når de møder jer om morgenen nede i restauranten, så kan det godt være, at de siger ciao bella til damerne. Eller lige skal nusse lidt på albuen, når det er, at man står og taler med dem. De kan bare ikke lade være. Sådan er Syditalien. Det er den der ekstra charme, der er dernede. Men så har man lavet en opgørelse over, hvordan mændene de egentlig synes, kvinderne er. Hvem de bedst kan lide. På førstepladsen kommer mamma. På andenpladsen kommer hans børn. Så kommer hans søster. Så kommer hans elskerinde. Dem har de alle sammen tre af. På femtepladsen, der kommer så den prostituerede. Og på sjettepladsen kommer konen. Hvad giver I? Sådan er det nede i Syditalien. Meget charmerende og meget anderledes. Nå, vi må helst hellere komme videre her. Ligegyldigt om man ønsker at bo der, eller man ønsker at bo en af de andre steder, så kan man altså alle sammen komme om til Amalfi-kysten. Den her meget, meget fine kyststrækning. Italienerne siger selv, det er den smukkeste kyststrækning, de har. Og det er sådan, hver eneste gang vi holder et fotostop, så kan jeg se på gæsterne, de ønsker simpelthen at lære de her små stjerneøjeblik, og de tager billeder og tager billeder, og svært kan det alligevel være, når man kommer hjem for at vise, hvor flot det egentlig var. Men det er utroligt flot. Billedet til venstre, det er op for Ravello, op for Rufolos' have. Det er det op, der holdes alle de her fine musikfestivaler i juni. Har I ikke hørt om dem? Folk, de kommer langvejs fra hele verden for at høre den pianist i Rufolos' have. Det er det officielle billede fra Ravello, I kan se til venstre. Over til højre, der er der et billede af Amalfi. Amalfi er byen, der ligger lige nede under Ravello. Det er det, der har givet navn til Amalfi-kysten selvfølgelig. Men det er også en i den domkirke, der vi kan se, at resterne af posten Sankt Andreas ligger. Nogle af hans rester i hvert fald. Så kan vi se nede i højre hjørne, det er Positano, det er perlendommen. Vi besøger alle sammen Positano. Det er en by, der går helt op fra klipperne hele vejen ned og helt ned til stranden. Selvfølgelig skal vi ikke gå den lange vej, men vi skal i hvert fald opleve den. Kommer man ned på stranden, så er der den mest vidunderlige atmosfære. Der er en promenade. Malerne står og maler og forsøger at få salg til ægget ved at sælge de her billeder til turisterne. Der er strandpromenade. Der er masser af caféer, det er der turistbådene ligger til, og det er de små fiskerbåde ligger til. Så Positano, den er man nødt til at besøge også omme på Amalfi-kysten. Vi skal naturligvis også til Capri. Ligegyldigt hvilken rejse I bestiller, så er der mulighed for at komme til Capri, som jo var kejsernes ø. I ved kejser Augustus, ham der skrev verden i mandtal, og hans stedsøn, eller papsøn kan man sige, der blev til kejser Tiberius. De byggede 12 kæmpe paladser over på Capri. Der var noget med lidt forfølgelsesvanvid, men de synes også, det var knap så varmt at regere hele Italien på Capri, som det var inde i Rom om sommeren. Romerriget det forfaldte omkring 350, og alt det flotte marmor, man havde i paladserne, dem puttede man jo ind i alle kirkerne. Det er derfor, kirkerne de er så flotte i år. Men for 150 år siden på Capri, der kom der en mand, der hed Axel Munthe. Han var en svensk læge. Han var ikke særlig dygtig, men han så hammer godt ud. Og havde på den bekostning tjent masser af penge i sin praksis op i Rom. Så var han nede ved Napoli for at hjælpe til med en koleraepidemi. Og så tænkte han, nu vil jeg altså over se den ø, der ligger der. Og han roede over, og så gik han op ad de 777 trin, der var hugget ind i klipperne af grækerne, der har været der 400 år før Kristi fødsel.
Og da han kom helt derop, der havde han den udsigt, som I kan se her til højre. Han tænkte, her må jeg bygge mig et hus. Og han begyndte at grave i jorden, og der kom den ene antikvitet op efter den anden. Og han vidste jo godt, det havde været kejsernes ø. Så mange af de her antikviteter, dem har han taget og bygget ind i hans hus. Så ved I hvad? Vi kan stå og røre ved en søjle, som kejser Augustus gjorde på det, for det årstid, hvor Jesus blev født. Det er jo helt fantastisk. Så der er naturligvis mulighed for at komme til Capri. Der er mulighed for mange ting derover. I kan besøge den blå grotte, vi kan komme og sejle omkring øen. Der bliver tid på egen hånd, og der bliver også mulighed for at tage svævebane. Og det er i det hele taget en rigtig, rigtig god dag at tage over på Capri. Så skal vi også til Pompeji. Den her romerske by, der i år 79 år efter Kristi fødsel, den blev begravet af Vesuvs, altså vulkanen Vesuvs udbrud. Den lå ikke så tæt, så den fik lava. Nej, den fik aske og pimpsten. Pimpsten, det er sådan nogle små sten, der er huller i på grund af de giftige gasser inden fra vulkanen. Og de dryssede ned over Pompeji med 15 cm, dækkede de byen i timen. Det dør man ikke af. Der var mange, der flygtede, men det dør man ikke af. Næh, det her vulkanudbrud, der varede i 3 dage og 3 nætter. Dag nummer 2, der havde det en kæmpe eksplosion med giftige gasser ud af siden på den her vulkan. Og det var den, der kom ind over Pompeji og slog folk ihjel. Det mener arkeologerne i hvert fald, fordi da de begyndte at skulle grave ud, så vidste de jo godt, at alt det her asker og pimpsten, der lå ovenover byen, alt det vand, der var trukket ned igennem, havde jo gjort, at alle de organiske ting, mennesker, dyr, træ i det hele taget, at de var døde, eller de var rådnet op. Og derfor så vil man jo gerne se, hvad der så var i de hulrum, så man kunne lave afstøbninger af det. Så man bankede sig frem, borede et hul, hældte gips i, efter 2 dage for den størkning, så havde man en figur. Og alle de der mennesker, de lå og holdt sig for øjnene. Så derfor tror arkeologerne, at det er fordi, at det er de her giftige gasser, der har slået dem ihjel. Man er jo ikke færdig med at udgrave Pompeji, og i dag så hælder de, når de finder sådan en figur, så hælder de flydende, gennemsigtig plastik ned. For så kan man jo kigge ind og observere og kigge på tænder og knogler og sådan noget. Så kan man lære lidt mere. Men når vi er i Pompeji, så må vi rejseleder ikke selv. Vi har vores lokalguide med, som hedder Stine. Hendes mor, hun tog til Italien, fandt en lækker italiener, og det kom der 2 små piger ud af. Han var arkeolog og gik ud i Pompeji tit, og lille Stine og hendes søster, ja, de var så rundt og kigge og lærte en masse, men hun har så taget en universitetsuddannelse, og Stine, hun er vores søde lokalguide dernede. Hun taler selvfølgelig dansk. Hun er både med os på Capri, og så er hun også med os i Pompeji. Og nogle af de ting, som Stine, hun vil vise os, det vil blandt andet være inde i selve Pompeji. Der kommer vi ind og ser de gamle termobade. Hvor loftet stadigvæk står efter 1900 år. Vi kommer ind og ser et rigmandshus. Vi kommer ind og ser de der take-away-steder, hvor romerne de kom og købte mad. Vi kommer på bordel. Damerne er velkommen. Og hen over hver eneste lille bue, eneste lille dør ind til de små rum ved bordellet, der kan vi stadigvæk se de erotiske tegninger. De er alle sammen forskellige, og arkeologerne mener det, fordi jamen, det er måske lige bestemt den tjeneste, som hun har budt på hende inde på værelsen. Man ved det jo ikke, men arkeologerne de har alligevel fundet ud af mange ting og gættet sig frem til rigtig mange ting. Og det er alt sammen noget, som Stine hun viser os på en rigtig god og spændende gennemgang. Hun kender alle historierne derinde. Og når vi så er derinde, så er det ligesom, vi skal prøve at lukke øjnene og tænke, hvis vi nu er et par tusind år tilbage, alt det vi turister, vi kan høre, det skal ikke være turister. Nej, det er romer i sorte, hvide og grå tokær. Fordi vi træder på de samme sten, som romerne gjorde dengang. Det er akkurat det samme. Det er helt fantastisk. Så Pompeji, det er som regel en af de mest populære eftertragte udflugter, når vi er nede i det område. Og så skal vi til Napoli. Det er jo hovedstaden i delstaten Campania. Og Napoli er meget hektisk, er meget speciel, meget intens, og det er så charmerende. Vi skal selvfølgelig se de her smalle gader med alle mammas laksefarve mamelukker, der hænger til tørre, og vi kommer ind og ser nogle gader, hvor de sidder og laver små figurer til krybber. I Danmark har vi juletræet, der har det ikke dernede, de har krybber.
Når man bliver gift, får man foræret en krybbe, og så samler man de her små figurer, man så kan have, og så bygger man krybben op og har den stående frem nogle gange hele året, nogle gange er det kun til jul. Og de gader, hvor de sidder og håndlaver de der små figurer, det er et meget berømt, nogle meget berømte gader. Selvfølgelig skal vi ned og se det. Vi skal se det ægte i Italien. Man kan endda få figurer af Berlusconi og Angela Merkel og alt muligt. Man kan få mange ting dem. Men der har vi tænkt os at tage jer med ind og vise det. Så vil vi også vise jer Italiens første pizzeria. Det var nede i Napoli den første. Pizza, den blev opfundet. Der var en brødbager i 1889. Han havde hørt, at hans konge Umberto og dronning Margherita, de skulle komme ned og bo på deres slot et stykke tid. Og så tænkte han, jeg vil bage et specielt stykke brød til min smukke dronning. Og han stod sådan med et stykke dej og kørte det lidt ud og tænkte, jeg tror, jeg vil komme noget på, der ligesom symboliserer de farver, der er i de italienske flag. Hvad kan jeg komme på, der symboliserer de røde farvede flag? Nå jo, vores gode tomater. Så han lavede en dejlig tomatsovs og kom ud over det her stykke dej. Så tænkte han, hvad har vi ellers, der kan symbolisere det hvide flag? Nå jo, lige nord for Napoli, der har vi de der buffalo mozzarella farm. Og så fik han noget ost på det. Og det grønne, nå ja, der stod så lige noget basilikum ved siden af, det tog han så kom på, og så bagte han det her stykke brød. Og mens den her pizza, den var rygende varm, så strøg han ud af pizzeriet op og bankede på porten op på slottet, og så siger han så, jeg har en speciel levering til dronning Margherita. Og da han fik foretræde for hende, så siger han, du min dronning, du er så skøn, jeg har bagt et specielt stykke brød til dig, og det her brød, det vil jeg opkalde efter dig, det skal hedde en pizza Margherita. Så ligegyldigt hvor i verden man får en pizza Margherita, så skal den bestå af tomatsovs, ost og basilikum. I Italien, der er det jo ikke så noget fy at spise pizza, det er deres rugbrød. Vi kan godt synes, det er lidt junk food herhjemme. Men der kommer de altså ikke de her fede ost på nede i Italien. De kommer mozzarellaost, og det er slet ikke nær så fedt. Men ovenpå det, der kommer de masser af rucola og grøntsager og parmaskinke. Sådan så det bliver et dejligt stykke brød, som de så spiser til frokost eller aftensmad. Når vi er i Napoli, er der nogen af jer, der ønsker det, så har I naturligvis mulighed for at komme ind og spise pizza inde på Italiens første pizzeria. Det er godt nok dobbelt pris, men det er også lidt af en oplevelse. Så til Napoli skal vi selvfølgelig også. Og jeg ved, at dem, der rejser herned fra Sønderborg, de har den der Napoli-tur, den er inkluderet i jeres rejse. Så har vi også en udflugt op i bjergene. Se, vi kan jo godt lide at komme derhen, hvor der ikke er så mange turister. Det er okay, vi er der, men der behøver ikke at være ret mange andre. Sådan er det jo. Og vi har fundet en lille bitte by, der hedder Scherzano. Og nede i den lille bitte by, der er en kirke, der er et pizzeria og en kiosk, og that's it. Men i den lille by, der kører vi i de her små apper, og der kører vi op og besøger den her herre, der hedder Benedetto. Han har nemlig en økologisk farm op på bjerget. Vi ser hans køer og sådan lidt. Og så går vi så ned og ser, hvordan man laver mozzarellaost. Og han viser det lige fra, han har mælken i skålen til sidst, hvordan han står med den færdige mozzarella. Og så skal vi selvfølgelig smage. Han laver også mange andre oster, og dem skal vi naturligvis også smage. Så suser vi ned i det smalle gade i de der apper igen. Så skal vi ned og besøge hans fætter. Han hedder nemlig Mario. Og Mario, det er ham, der har pizzarestauranten i byen. Og Mario, han fortæller, hvordan man laver gær selv. Han fortæller, hvordan den bedste pizza i hele verden, den lige bliver lavet i hans lille pizzeria, og hvordan man gør. Og der er altid nogen, der gerne kunne tænke sig at prøve at være med. Det må I gerne. I må pynte jeres egen pizza, så spiser vi vores egen pizza bagefter. Så det er sådan en dag, hvor vi tager ud til, hvor der ikke er nogen en masse turisteting. Vi skal ud i det ægte Italien. Det er jo det, vi godt kan lide. Det er også en af udflugterne. Så er der udflugt ind til Sorrento. Om man bor i Sorrento eller bor i en anden by, jeg siger altid, når vi kører udflugt, når I kører ind til centrum, så forelsker I jer Sorrento, og lige så snart I har noget fritid, så er jeg sikker på, så vil I se at komme ind til centrum igen. Det er en gammel by med smalle gader, masser af frugtboder, limoncello-udskænkninger, limoncello-fabrikker og masser af caféer og bar og hyggelig stemning omkring hver eneste hjørne. Jeg plejer at sige til gæsterne, det kan være svært, når vi kommer hjem og fortælle den intense stemning, der har været hernede. Men hvis jeg skal anbefale jer, så tag et billede af det her billede ned til højre. Det siger faktisk sådan rigtig meget om det. Så har man ligesom lettere ved at fortælle, hvordan det var nede i Syditalien.
Det billede, I ser nede til venstre, det I ser op til højre, det er nogle af de steder, der har lagt kulisser til den skaldede frisør. Er der nogen, der har set den? Ja? Altså, det kan jeg godt sige, at I er nødt til at se den igen, inden I skal derned. Og dem, der ikke har set den, skal ned til Sorrento, I er også nødt til at se den. Det er simpelthen den sødeste, kære, romantiske, hyggelige, stemningsfyldte film, og den beskriver det hele så godt dernede. Og naturligvis viser vi også nogle forskellige steder, hvor de her kulisser er blevet optaget. Vi går jo på rundtur i byen. Op til venstre kan I se Sorrento-bugten. Sorrento er 7 kilometer lang, og man bor forskellige steder i Sorrento. Der er altid mulighed for, ganske gratis, at komme ind til centrum. Og så har Karen jo været lidt inde på, at det er jo værd at bemærke, at vi flyver her fra Sønderborg som noget nyt, helt ned til Napoli. Og der er både gode parkeringsforhold, der er jo mulighed for morgenmad osv. Men det allerbedste, kan jeg godt love jer, når I kommer hjem fra en ferie og er fyldt med minder, fyldt med alt det, I har oplevet, så er der ikke ret langt hjem til huset. Det er det allerbedste. Jeg bor selv 7 kilometer fra Odense Lufthavn. Jeg kender det, det er så skønt. Se, her er en liste de forskellige rejser fra Sønderborg til Syditalien. Som sagt, så har vi den, der kun går derned. Så har vi nogle forskellige rundrejser. Rom, Sorrento, Sicilien og Sorrento. Og så også til Sardinien, som Karen hun kommer og fortæller lidt om, når jeg er færdig her. Når I rejser direkte til Sorrento eller ned til Napoli, så har I en times kørsel til jeres hotel, Hotel Albatros, som ligger inde. Ikke midt i byen, men i midten af de der 7 kilometer. Der er cirka 2,5 kilometer ind til jeres by, helt ind til centrum. Vi bor på Hotel Albatros, et godt italiensk hotel, og vi spiser godt, men den sorrentiske halvø er en klippehø. Så alle steder, der bor man altså 70-80 meter over havets overflade. Så der er ikke strand til det hotel, der er en dejlig swimmingpool, og så er der gratis shuttle ned til stranden. Man kan også tage den rundrejse, der hedder Rom og Sorrento. Og for lige at fortælle ganske kort om det, så har vi jo folk, der gerne vil det ene og det andet. Vi har taget det absolut bedste af det bedste, både i Rom og Sorrento. Der er fuld skrue på programmet. I kan jo deltage i det, I ønsker, men der er mulighed for at opleve noget hver eneste dag. Og jeg ved, når I tager den der rejse, så kommer I i hvert fald både til Capri og Pompeji, hvis det er, I har lyst til det. Jeg ved, de har mulighed for at tilbyde det. Og det samme gælder også for Sicilien og Sorrento. Man tager det bedste af Sicilien. Man kører i et tog fra Napoli. Man bor faktisk den første dag til at køre, komme frem. Man kører fra Napoli og ned til Sicilien. Der har man en bus ned, og så kører man tilbage igen, og så er man så nogle dage i Sorrento. Ligegyldigt hvad rejse I vælger at tage med på, så vil jeg bare fortælle jer, der er en rejseleder tilknyttet til jer på den her tur. Vi har ikke guider i Gislev, vi har rejseleder. En guide er tilknyttet stedet, og også rejseleder, vi er tilknyttet gruppen. Vi er der for jer 24 timer i døgnet. Vi spiser sammen med jer, vi bor på hotellet sammen med jer, vi kører udflugter sammen med jer. Og selvom vi har lokalguider med, så er vi også med. Og vi er altså tilknyttet jer. Så det er ikke sådan, selvom man tænker, nej, vi kan komme forskellige steder. Måske ser vi bare en guide, der kommer og har træffetid. Det er ikke sådan, Gislevs niche er. Vi har altid en rejseleder tilknyttet gruppen. I kunne også, hvis I vil have et større udvalg, starte bilen, tage over til Odense. Der er også gratis parkering. Den er lige så lille lufthavnen, og der er der altså mulighed for lidt flere udvalg dernede. Der er mulighed for 3 andre steder nede på den sorrentiske halvø. Man kan bo i Vico Equense, fortæller om net. I kan bo om på Amalfikysten, eller I kan bo helt ned til vandet i Sorrento. Nu skal jeg bare vise jer det. Ja, så kan jeg lige fortælle, at fra Odense, der rejser vi så med jettime, hvor der er plads til 3 på flyet. Og det er en lidt kortere rejsetid end herfra. Der tager kun 2,5 timer, så lander vi i Napoli. Og der skal man så betale for sin mad, men det er også det værd. Og jeg kan godt lukke, jeg lurer mig, om I ikke skal have karisil på vej tilbage. Det plejer vi at få. Det er slet ikke så tosset, når vi kommer dernede fra. Hvis man rejser fra Odense, så har man mulighed for at bo om på den Amalfikysten. Bor man deromme, så er der, har vi valgt en by i år, der hedder Majori. Der er et dejligt hotel, og byen ligger helt nede ved vandet. Det ligger kun 5 kilometer fra Amalfi og Ravello.
Og tager man derind på egen hånd, udover at naturligvis har en masse program fra rejselederen, tager I derind på egen hånd, så der både I kan sejle op og ned af Amalfikysten, der er sightseeingbusser og masser af foretagelser. Men det kunne jo være, at man har tænkt, ej, vi skal måske have børn og børnebørn med, eller vi kan godt lide at være nogle dage ved stranden lidt for os selv. Så kunne det her måske være en idé at bo på selve Amalfikysten. Så har vi også vores lille by, der ligger uden for Sorrento, der hedder Vico Equense. Og det er en by, hvor der ikke er andre turister end os, så det kan vi rigtig godt lide. Det er ikke en stor by, det er en lille by, men den er fyldt med restauranter og barer og specialbutikker. En 50-70 er der vel af dem. Det er også der, et meget berømt pizzeria ligger. Der var engang en, der kom til ved en fejl og lavede en lang pizza i stedet for en rund. Så det er så blevet en tradition, og det er en af de rigtig gode steder, man kan købe pizza i metermål. Og vi skal lige have en halv meter pizza eller halvanden meter pizza. Når vi har en fridag, så plejer jeg gerne at arrangere, at vi går op og spiser frokoster, fordi er vi en 10-20 stykker, så kan det jo blive til noget. Det plejer at være ganske hyggeligt. Men den er så berømt, den der, at man kan blive uddannet i at være pizzabager inden for universitetet i Napoli på den der restaurant. Er det ikke utroligt? Ja. Men det er også et godt sted. Billedet ned til venstre, det er fra vores spisesal, hvor man sidder og kigger ud over vandet. Og det er noget med, I kan først en lang buffet, hvor I kan tage alt muligt, og så er der valg mellem 4 forretter, valg mellem 4 hovedretter, og så er der kæmpe kage- og dessertbuffet bagefter. Billedet i midten, det er Nello, som lige står der ved lidt af det der kagebuffet. Og da den her rejse er op på klippen, ja, så er der ikke nogen swimmingpool, der er en jacuzzi. Men der kan jo ikke være ret mange i. Så der er gratis shuttlebus ned til stranden. Der er også en sti, man kan gå fra hotellet. Det er i det hele taget et meget charmerende hotel. Det er bygget ned ad en klippe. Og fordi den er det, så er det jo ikke lige op og ned. Der er mange kringelkroger. Der er cirka 25 af de her dejlige terrasser på hotellet, som I kan se her. Så har vi vores flagskib ned fra Alimuti. Jeg sagde, at Sorrento var 7 km lang. Hvis man går helt ud for enden fra centrum, derude, der ligger vores hotel Alimuti. Det er det eneste hotel i hele Sorrento, der har deres egen strand. Så det er også et hotel, der har all inclusive, hvilket vil sige alt det, man kan spise og drikke, når man er på hotellet. Og det er så noget med, når man ligger nede ved stranden, så kommer de med is og kaffe og cappuccino og øl, uden vi har bestilt det. De slår nogle gange en lille bod op, og så laver de pandekager til os dernede. Og selve maden på det her hotel, det er... Ja, det er vidunderligt. Det er næsten for meget. Der er kæmpe buffeter og temaer med maden. Og der er der love-tema, så får alle kvinderne en rose. Der er ikke noget, der er fint og fornemt dernede. Vi bliver bare forkælet i alle ender og kanter. Og der er den ene buffet efter den anden, hvor vi kan gå ind og tage noget først. Og så kan man vælge mellem 5 forretter og 5 hovedretter, som alle sammen bliver serveret af tjener med butterfly. Og det bedste er, prøv lige at se, den midterste billede, man kan sidde udenfor og spise. Hvor mange dejlige dage har vi haft derhjemme til det sidste år? Ikke ret mange. Men her der sætter I jer bare ved aften. Tjenerne kommer med vin eller prosecco, eller hvad I vil have at drikke om aftenen. Serverer den ene ret efter den anden. Levende musik i baggrunden, og så sidder vi ellers der og spiser, for solen går ned. Kan I fornemme det? Det er så godt. Så det er så det hotel, vi har fra Odense, hvis det er, I kunne tænke jer at have lidt mere luksus. Jeg har bare tilbage at sige, del drømmen med os. Det er jo en herlig sted nede i Syditalien, og jeg vil love jer for, at I får en rigtig god oplevelse. Både smagsmæssigt, der er noget for alle sanser, der er noget for øjnene, der er noget for ørerne, der er noget for ganen. Så det var lidt om Syditalien. Og nu holder vi et kvarters pause, fordi nu er der mulighed for lige at få en forfriskning. Og vi er tilgængelige ude foran. Er der nogen, der har nogle spørgsmål, så skal I bare komme og spørge om alt muligt. Tak for nu. Sønderborg Nyt sender direkte og live nede fra Multikulturhuset her i Sønderborg, hvor vi har Gislev Rejser på besøg. Gislev Rejser, som fortæller om de destinationer, som vi sønderborgensere kan flyve til sammen med Alsie Express fra Sønderborg Lufthavn her til sommer. Og vi skal nu have en snak med Lone Kok, som er administrerende direktør for Alsie Express. Og det er jo altså Alsie Express, som skal flyve gæsterne ned til sydens sol og varme til sommer, sammen med Gislev Rejser. Og grunden til, at der er det opbrud nu, det er fordi, der er en lille pause her, hvor der bliver budt på lidt at drikke.
Og derfor står jeg også lige så meget kø, som de andre får her, og kom frem til Lone, som står herovre. Og så er så spørgsmålet, om vores kamera, Palle, han overhovedet kan følge med her på billederne. Men i hvert fald, Lone, Gislev Rejser og samarbejde med Alsie Express, det er jo noget, I startede op sidste år. Hvordan er det gået med samarbejdet indtil nu? Det er gået fantastisk godt. Vi er utrolig glade for det her samarbejde, og i 2018 der fordobler vi faktisk antallet af ruter, så vi både flyver lørdag og søndag. Så det er en rigtig, rigtig positiv udvikling. Og man kan jo sige, altså, når man ser, hvor mange mennesker, der er mødt op her i dag, det er 4 arrangementer og foredrag, der er fuldstændig udsolgt. Ja. 150 mennesker, ja. Minimum i hvert fald her i aften. Ja. Den interesse for netop, at sønderborgenserne gerne vil ned sydpå. Ja. Er det noget, vi kommer til at se flere ting, som vi kan flyve derned og holde ferie? Jamen, det er jo utrolig positivt, for netop det her, den her store interesse for at rejse direkte ud fra Sønderborg, det er jo noget, som er enormt vigtigt for vores muligheder for at udvikle Sønderborg og udvikle Alsie Express. Så det her er en virkelig tilkendegivelse af, at der er mange gæster, som ønsker at flyve på ferie fra Sønderborg. Nu spurgte jeg jo Gislev Rejser her, inden vi gik i gang i dag, og siger, hvorfor i verden har I valgt Sønderborg? Så siger han, jamen det er så nemt med Sønderborg Lufthavn, det er så nemt med Alsie Express. Det er vel også nogle vigtige parametre, når man som jer som flyselskab skal lave de her operationer? Ja, det er faktisk en af de vigtigste ting. Det er, at det er nemt at benytte lufthavnen, det er nemt at få sin bagage tjekket ind. Man er i trygge rammer, og det er man hele vejen. Og så kommer man ud til nogle dækre fly, med god benplads, nogle søde stewardesser og nogle dygtige piloter, der formår at gøre rejsen til en del af oplevelsen. Altså rejsen eller flydelen er en rigtig vigtig del af det at komme ud og rejse. Nu kan vi så komme til Italien. Har I andre spændende destinationer på programmet? Ja, men Michael, vi har jo vores spændende opgave på Bornholm i den her sommer, og det glæder vi os rigtig meget til at få gang i. I lighed med Gislev er det blevet taget utrolig godt imod, og vi er selv lidt overvældet over det store antal gæster, som allerede nu har bestilt billet til Bornholm, hvor vi flyver fra 2. juli og til 8. august, og der flyver vi mandag og fredag til Bornholm direkte fra Sønderborg. Så det er også en mulighed. Tusind tak, fordi jeg lige måtte fange dig her på en rigtig travl dag. Og til seerne og til læserne på Sønderborg Nyt, jamen så har vi jo altså sendt hernede for Multikulturhuset, hvor Gislev Rejser har været på besøg og fortalt omkring Italien, de destinationer, som der altså flyves til her til sommer. Og det er jo samarbejde også med Sønderborg Lufthavn og med Alsie Express. Vi siger tak hernede fra, og ønsker jer en fortsat god dag.